Klassisk somalisk musik, somaliske snacks kaldet sambusa, samt te og kaffe forsøgede pausen i den 3 timer lange debat i Stiften Lounge under overskriften "Hvad skal vi med somalierne?". Debattens fokus lå på diskrimination, beskæftigelse og hvordan vi i fællesskab sikrer bedre inklusion og integration af de ca. 4.300 somaliere, der lever i Aarhus. Mødet indeholdt blandt andet personlige beretninger, forskellige organisationers statistikker og erfaringer, foreningsrepræsentanters forskellige bud på, hvad der kan gøres bedre, og 2 politikere var indkaldt for at debattere med de omkring 80 deltagere i mødet. Det er naturligvis umuligt at komme hele vejen rundt omkring debatten på få minutter. Denne lille reportage kan kun give et par stemningsbilleder og løfte en fli af tæppet ind til en kompleks debat, som forhåbentlig fortsætter både i Stiften Lounge, FO Aarhus og mange andre steder. Når jeg søger job, så får jeg at vide, du ligner ikke somalier. Det skal du være glad for, fordi hvis der var, du gjorde det, så havde vi givet dig job. Det har jeg oplevet et par gange faktisk. Sådan en form for diskrimination, det tror jeg ikke er den eneste, der har oplevet. Hvis du siger, at du hedder Allan, og så tror jeg, at det er ting, du er god til, så kan du godt være sikker på, at du får et telefonopkald. Du hedder Mohammed Ali og så videre, og så skal du nok stemme 50 ansøgninger, før du er heldig med at få et, i hvert fald blive betragtet som en ansøgning. Alt det her, det er noget, der reelt finder sted. Og det er det samfund, vi lever i, det land, som vi elsker så højt, og det finder faktisk sted. Og min ydmyge mening, der skyldes faktisk, at der er 2 paradigmer, der skyldes det. Det ene paradigme, det er os og dem retorikken. Den der, det evaluering af somaliske minoriteter. Og den anden paradigme, som jeg oplever, det er, at man føler sig bedre i minoriteterne. Man føler sig lidt bedre end somalierne, araberne osv. En af deltagerne fortalte om store problemer med at få praktikplads under sin uddannelse som elektronikingeniør. Og som uddannet ledig måtte han skrive 415 ansøgninger for at få et job. Undervejs fik han det her tilbud fra sin A-kasse. Så fik jeg kontakt af en A-kasse, hvor de tilbyder mig en jobtræning for buschauffør. Fordi det er jo den profil, jeg passede. Og det var en stor overraskelse for mig. Pludselig jeg fik et brev fra Aarhus Borgvej, hvor de introducerer mig. Og hvis jeg ikke, så har jeg hørt fra mit arbejdsløsskasse, at hvis jeg ikke tager det her imod, så vil jeg miste dagpenge. Jeg kalder det dagpenge, ja. Så skal jeg miste dagpenge. Men sådan er det rent praktisk. Jeg kender også rigtig mange unge mennesker, som fra Joffa, der kan mærke måske 16-18 stykker ingeniører, som kører taxa i dag, eller kører bus. I de somaliske foreninger udveksles erfaringer omkring diskrimination, og hvordan den enkelte familie kan takle den og være med til at gøre kløften mellem medborgere i Danmark mindre. Somaliske forældre gør virkelig et godt stykke arbejde, det skal jeg lige sige. De flygter fra borgerkrig, fra hungersnød og kommer herop med helt nye spilleregler, helt ny kultur. Så de gør virkelig et forsøg, men det er virkelig vigtigt for os at få kommunikeret til dem, at de kan ikke bruge den samme metode, som de vil have gjort i Somalia. Da jeg var 13 år, nu kan jeg ikke huske, hvad der begyndte jeg at interessere mig helt vildt meget for rollespil. Jeg er heldigvis kommet væk fra det nu. Men det var det, jeg gerne ville. Jeg kom hjem til min mor og fortalte hende, nu skal du høre, jeg vil have en skjold, en hjelm og en økse og det hele, så jeg kunne gå ud med de andre børn ude i skov og lege viking. Og vi var lige kommet til landet, og min mor sad sådan lidt og tænkte, altså hun kunne godt komme i tanke om masser af andre ting, vi hellere tænke på. Men jeg ville virkelig det her. Hun gav sig til sidst, og jeg fik lov, og jeg kom som sagt heldigvis væk fra det. Men når jeg så tænker tilbage, så tænker jeg ofte, jeg tror ikke, jeg ville have været den samme i dag, hvis det var, at jeg ikke havde fået lov til det. Hvis forældre i en så tidlig alder allerede ekskluderer børn fra fællesskabet. Så kom politikerne Jette Jensen og Gert Bjerregaard på banen med nogle lidt forskellige synspunkter. Det her det er et samfund, hvor vi alle sammen skal bibringe, og uanset hvor dårligt stillet man er, så kan man hjælpe og understøtte sine børn. Det kan være, at vi siger som kommune, hvis du skal have din understøttelse, din kontanthjælp, så skal du også bibringe ved, at du skal møde op til alle skole-hjem-samtaler, du skal
måske hjælpe nede i den lokale institution med at tømme opvaskemaskinen, gå til hånde med nogle ting, så er du en del af det her samfund. Gert Bjerregaard ser også andre måder at animere de, som ikke vil bidrage til fællesskabet. For eksempel at trække i børneydelserne, hvis det er så, at man ikke vil leve op til et absolut minimum. Det er min holdning. Der skal vi ikke bare sige, det er også svært det her, og så parkerer vi bare de familier ude på en sidelinje. Det vi risikerer, det er, at de børn, som skal have uddannelse den vej igennem, måske ikke når målet. Og der skal vi alle sammen være rollemodeller over for det. Og det der mener jeg, det er inkludere i stedet for at ekskludere. Gert og jeg er ikke enige der, hvor det hedder pisk eller gulerod. Jeg tror ikke på, at man ved at banke folk, man ved at tage ydelserne fra dem, gør dem til bedre mennesker. Det er hvad det er. Vi har en ambition om, fælles ambition, alle sammen om, at unge skal have en uddannelse. Hvad hjælper det, at unge uddanner sig, hvis de ikke kan få et job? Det burde være oplagt at ansætte somalier inden for for eksempel hele det, der handler om at skaffe job. Altså så man havde nogle jobkonsulenter, der faktisk forstod noget til, hvad er vanskelighederne i forhold til at få ansættelse, når man er somalier. I den efterfølgende debat blev det blandt andet anført, at det er vigtigt at fortælle de gode historier om somaliere i Danmark, og fortsætte debatten, gerne med deltagelse af repræsentanter fra lokale virksomheder. Nogle bad politikerne se bag om problemerne og hjælpe flygtningefamilier, som bærer på svære traumer, frem for at skære i ydelserne. Og tiden står ikke stille. Stadig flere somaliere uddanner sig og kæmper sig vej til at blive gode medborgere. En ung kvinde fra Skanderborg udtrykte sig sådan her. Vi lader hende få de sidste ord. Jeg arbejder lige nu hos en ungdomsskole i Skanderborg, kommunalansat. Fordi jeg er kommunalansat, fordi jeg har så mange forskellige arbejde i Skanderborg, så kan andre somalier, eller araber, eller afghanere spejle sig i mig, fordi vi bor altid i ghettoen. Og så kan de sige, hey, hvis Nafisa kan, så kan jeg også. Og det jeg egentlig vil hen med, det er, at vi skal alle sammen selv kæmpe og gøre vejen klar for dem, der kommer efter os. For jeg tror ærligt talt, at om 10-20 år, selvom englænderne sagde, at der er meget diskrimination, så tror jeg altså, at den falder langsomt. Fordi jeg må indrømme, at jeg har kun oplevet én racistisk bemærkning i hele mit liv. Og det handler om, at jeg ikke må sidde ved bordet ved en gammel kvinde, bliver tørklæde på. Men det var bare det. دبها لدع صوفان الكجم الدلدول